Jeg hedder Max Benson og er opvokset i Mørke by. Og så bor jeg selv i dag og har 4 voksne børn og er gift og arbejder i dag ved Avis biludlejning. Snart i 5 år næste år. Nogle gange så er mange klargøring af biler og andre små opgaver. Og i starten var mit hobby, det var sport. Meget sport. Der på sportsbanen spillede meget fodbold. For enden deroppe i den anden ende, der spillede vi hver aften med både voksne og børn. Lavet hold og spillede mod hinanden. Så det har fyldt meget lige her på fodboldbanen og så på begge sider af den? Ja. Nu kommer jeg også som til. For så besøger jeg mine forældres gravsted og sætter en buket. Ja, så sagde du, der var en, du kendte, som boede lige nede på den anden side af banen. Ja, det har vi sat ved siden af klassen. Han bor her stadigvæk. Ja. Det er også fællesskaber, der holder ved. Ja, det synes jeg er en god ting og vigtigt at bibeholde. Så heromme i kælderen, der var ungdomsskole. Der kunne man både spille bordtennis og billard. Og hvis du går lige over på den anden side af vejen, der boede jeg. Men det er jo ligesom her, hvor Max han blev til Max. Skoleårene og ungdomsårene, det kan man sige. Og så her fra 1980, så var det flyttet til Skødstrup. Hallo. Super. Og så bare lige en introduktion. Ja. Jeg hedder Max Benson og født den anden. Indtil der omkring godt år 2000 skiftet, der begyndte at forandre interesser. Der skete den forandring med interesser. Og det er jo især inden for medieverdenen. Og jeg startede på Vilhelmsborg Festspil i 2002. Og 4 voksne børn i dag, og 4 børnebørn foreløbig. Og så arbejdede jeg ved Avis biludlejning. Så er jeg uddannet i 88 som mejerist 1. september. Og så kom jeg til Vilhelmsborg Festspil. Da min datter prøvede at være med, skulle med, jeg tror det var Folkene Tus. Og der prøvede de at headhunte mig, fordi de manglede mænd. Men det blev ikke det år. Men så i 2002, der manglede de til Sound of Music. Og så kom jeg med for første gang. Så det var en rigtig fed oplevelse at sige. Jeg har været vild med medieverdenen. Med statister og ensemble, som det her ved udendørs musik, kalder de det der. I forhold til biludlejningen, hvordan ser sådan en dag ud der? Den kan variere meget. Nogle gange så er mange klargøring af biler. Rigtig mange. Andre gange så går det meget dag måske mere. Så skal du måske en tur helt. Jeg kan huske en af de første lange ture med en kollega. Vi skulle køre helt til Aabenraa med 2 folkevogne. Nej, en almindelig bil kørte vi sammen. Og så skulle vi have 2 folkevogne, Caravella, så vi skulle køre til Københavns afdeling. Og så bagefter fik vi 2 personbiler. Ja, så du har jo egentlig stadig kendskab til huset, og hvem der bor der. Ja. Så det var noget af en tur. Men som siger, jeg elsker at snakke med alle, så det er lige mig. Det er vigtigt. Klargøre biler hele tiden. Og andre små opgaver. Så samtidig har jeg gjort rent ude i køkkenet eller inde i bordene. Det skal jo også gøres en gang imellem. Jeps. Og så er det noget med, at i din fritid, der bruger du på noget, der er meget langt fra biludlejningen. Kan du fortælle lidt om det? Ja. Det startede mange år i starten. Der var det, det der musical. I de første par år, der var det kun musical. Så 2, måske 3 år, så meldte jeg ind profil ved Dansk Online. Og så ved fjernsyn.dk. Men de fleste statistjob, det er igennem Dansk Online. Få igennem fjernsyn.dk. Så
Og så det første, jeg var med i, det var Krønning tv-serie. Men der var jeg ikke så heldig, der var jeg ikke med. Der var jeg vist klippet fra. Så, og så har jeg været, nu nævner jeg lige nogle forskellige, jeg har været med. Ja, ligesom dem, du havde før. Ja, Dramaserien Sommer, hvor jeg har replik i 6. afsnit. Og der skulle jeg sige, skal jeg hjælpe dig? Skulle jeg sige. Og så har jeg været med Rita som kustodie på museum. Og så har jeg været med i Camp Girls. Og så har jeg også været med i Arvinger. Og så har jeg været med i Livvagter. Og så har jeg været med i Camp Girls, som var rimelig ny. Og så har jeg været med i film, det her, Krig og Kærlighed. Og A Stranger Inside. Og så har jeg været med i den filmen om sangeren Bamse. Det hedder Bamse. Og så har jeg også været med hele den nye sæson til Bagehotellet. Så det er sådan en udpluk af de ting, jeg har været med. Og lige tilbage til den der, til festspillet. Ja. Kunne du gå lidt mere i dybden med, hvordan du kom med der, hvad det var, du skulle ved den musik? Man går altid, festspil, der skal man altid igennem audition, så det er ikke 100% man kommer med. Der bliver man bedømt ved at sige noget måske, eller synge noget. En sang, man får udleveret. Så foregår det. Og så, nu er du statist. Ja. Hvordan er processen fra, at du tænker, nu kunne jeg godt være med i det, eller jeg kan se, at man kan være med i det her, ja, og så til, at du ligesom er der? Jeg kan sige, at jeg er jævnligt inde på min profil, for at se, hvad det er, det søger. Hvad det passer til mit alder og udseende. Det er vigtigt. Nogle gange så har jeg måske 4-5, hvor jeg er meldt til. Fordi det kan aldrig blive for meget for mig. Jo flere film eller tv-serier, jo bedre. Sådan har jeg. Og nogle gange på de her produktioner, så må man jo gå ud fra, at du også møder et par ansigter, du kan genkende. Et par kendte mennesker. Ja, det gør jeg. Blandt andet, jeg har været med i, hvad det her, min søsters børn vælter Nordjylland. Der har jeg et billede sammen med Martin Mirenard, der var instruktør. Så der har jeg et billede sammen med ham. Og så det Stranger Inside, der var filmholdt så venligt, at vi kunne få lov til, planlagt, så vi kunne få lov til at få billeder af autograf af de amerikanske skuespillere. Så det var rigtig fedt. Så jeg har billeder sammen med William Baldwin, Sarah Butler og Estelle Warren. Jeg har et billede sammen med dem. Og nu ved du har været med i Bastarden. Ja. Kunne du introducere den lidt og sige, at jeg har også været med i den her, og der fungerede det sådan her, der mødte jeg for eksempel den her? Der var jeg med i 3 eller 4 forskellige optagelser i Bastarden. Og jeg kunne ses med kort glimt, det der står ved hegn, ved går sådan gamle dage, hvor der var hegn, hvor de havde dyr før i tiden, der i 1700, midt i 1750. Og så var det her... og det var Magnus-stuen. Og så var det her, så er andre, hvor vi, blandt andet der, de går forbi op ved kirken, var jeg med i de optagelser. Men der kunne jeg ikke lov at se, om jeg var der eller ej. Og så var jeg jo selvfølgelig med Svækkelsen samme dag, der til optagelsen. Jeg snakkede med ham, men jeg hilste på ham. Siger hej. Så det er også stort at være samme dag som ham. En af de store ting. Og når du så møder folk herude, ja, føles det så, føler du nogensinde starstruck, at du tænker, wow?
Nej, sådan har jeg aldrig, og jeg indrømmer, jeg aldrig tænkt sådan. Men det ser bare, som man siger, det er en stor hobby. Og jo flere film og kortfilm og tv-serier med, jo bedre. Så Og du snakkede også om før, bare lige for at få det med igen, Ja. at du tit snakkede med andre statister, ja, og ligesom det får nogle gjorde jeg. bekendtskaber der. Vil du kunne fortælle om det? Ja, det er forbundet, vi har sådan et fællesrum, når man mødes. Så mens man venter, så hører man, at bliver hentet ind, hvis vi skal bruges. Så ser man bare der og venter og får fuld forplejning, og nogen spiller kort, nogen spiller på telefon, nogen læser bog måske, og nogen snakker. Det er sådan, det foregår. Forskellige ting, med folk foretager sig. Og så snakker man om lidt om at spørge, hvad man har været med i. Og så nogle gange lige pudsigt, så har vi begge to været med i det. Og mødes igen. Det er sket flere gange. Og man må gå ud fra, at nu har du været med i en masse produktioner her i Danmark. Ja. Du snakker også om den i København. Ja, Men jeg ved, at du også har været med i nogle i udlandet. ja en. Vil du introducere det, at du også ja. har været med i? Hvad det her? Android 3. Der var næste en af hende af Hamburg, der nede i Hamburg. Der var det hele betalt for Kolding. Der mødes vi alle sammen i Kolding station og kørte med bus derned. Det var rigtig sjovt at prøve at komme med til udlandet. Der var alt betalt for Kolding retur. Men der var de desværre så uheldige. Udstyr knækket, så vi blev varslet 1,5 time forlængelse. Men så fik vi selvfølgelig også aftensmad med i. Der er altid fuld forplejning. Det er ingen problem. Og så som regel gavekort til gågift, vi får. Og jeg har haft meget fornøjelse af det. Som regel til biograf billetter. Ja, for hvad er det, bare lige for at nævne et par ting, hvad du har fået for at være med, alle de her... Det er sådan, noget af det største, jeg får i gavekort. Det er som regel ligger på de største på 500 kroner i gavekort. Så efterhånden så har jeg samlet mange. Så derfor kunne jeg købe billet. Jeg havde købt billet til Celine Dion-koncert, men den blev aflyst til sidst. Det skulle have været et sted her i september i år. Men så fik jeg penge tilbage, og så købte jeg en ny til at høre Diana Ross her den 19. oktober. Men det er nok den dyreste billet, jeg nogensinde har købt. Men fik jeg oplevet. Og når du er ude på sådan nogle steder her og optage eller noget, så har du nogle souvenirer eller et eller andet derfra? Nej, ikke rigtig sådan, men mere det går efter, hvis der er nogen. Men det er jo ikke altid, de har tid at få sådan et billede sammen med dem. Det er det sjoveste at have, i stedet for autograf. Så har man minde derfra. Og hvad er det for et minde? Så? Ja, for den dag, man har været med i den film eller tv-serie. Så kan man lige huske det. Men vil du lige sige, hvad det var igen, som du får taget? Det er blandt andet, hvad det her Martin Mirabal, og så de der amerikanske skuespillere. Estelle Warren, Sarah Butler og William Baldwin. Så. Men vil du lige sige, at du tager billeder med dem, bare lige så, at vi har... Ja. Det gør jeg, hvis de vil og har tid. Det har jeg både inden for musik, sport, skuespiller. Så har jeg masser af forskellige, hvor jeg har billeder sammen med dem. Jeps. Og på sådan en produktion her, Ja. nu ved jeg, at det kommer an på, om du har fri fra arbejde, eller om det foregår en weekend eller sådan noget, men hvor lang tid bruger du sådan cirka? Men det er så med statist, det er som regel med kort varsel, man får at vide, om vi kan bruge en eller ikke. Så nogle gange det er bare sådan, skal findes ud af hurtigst muligt. Og jeg siger, at hvis jeg har sagt ja til et job, statistjob, så kommer jeg også, så har jeg også sagt B. Jeg er ikke den type, det bliver væk. Sådan er jeg ikke. Jeg skal holde det, man lover. Og så var der jo historien hernede i Tyskland, i Hamburg, Ja. hvor der var noget udstyr i stykker. Ja. Har du andre historier rundt omkring fra nogle sjove historier, som man måske ikke...
Ja, det er nok den, jeg bedst husker, fordi det skete det der. Så jeg synes ikke sådan, jeg kan erindre. Så det, når I kan huske en, det var ikke sjovt, men man gør jo det, man skal. Det var i, hvad det her, Karls Kabale. Jeg var med i den, der ved julemarkedet. Og så slutscenen, der var vi 4, der blev udvalgt. Jeg var den heldige, den ene. Resten var sendt hjem. Og så ikke var flere statister, så blev vi flyttet over sammen med skuespilleren i samme vogn. Det var også en oplevelse, speciel oplevelse. Og så det, vi skulle bruges til, det var at slæve halmballer om igen, fordi at det ikke blev gjort ordentligt flere gange. Så det var lidt hårdt at slæve halmballer. Hvad var det for nogle skuespillere i den her vogn? Nu kan jeg ikke lige huske, hvem han er hovedrollen, men ham der, Knudsen, det var ham der og juletræssælger. Er det og ham Knudsen? Du kan ikke huske fornavn af skuespillere. Ikke Knudsen? Jo. Lars? Ja, nej, jo, Lars Knudsen, ja. Det er rigtigt. Vil du lige sige det, at han var? Lars Knudsen. Så. Jeps. Jamen, ja, det var faktisk lige det, vi havde her på selve outlinen. Men så har du taget, skal jeg lige hente din net? Ja, det var godt. Jeg har jo noget i rygsækken. Begge dele. Så. Tak for det. Vi tager lige i rygsækken først. Og så hvis du bare fortæller, hvorfor du har det på, og hvad det er for noget. Ja, det gør jeg gerne. Kunne vi lige stoppe? Kan vi lige stoppe begge steder? Er det i gang? Og der. Det her, det er fra skolefodboldfinalen i jubilæumsåret. Jeg var inde og se. Vi kender vedkommende, der var træner for Kolding damefodboldhold på Djursland. De blev nemlig skole Danmarksmester det år. Og det er en stor minde for mig. Det betyder mig at få lov at være med. Selv prøvede vi at komme op i en loge, altså det der specielt sager, hvor jeg var sager. Det er derfor, jeg har det gemt. Altså lige, hvis du tager dem til den anden side. Eller lige løfter dem. Ja, efterhånden til lægge. Ja, så hvis du bare lige løfter dem op den vej, med den hånd. Nå, den var jeg. Ja, så de er på den side af dig. På højre side af dig. Så den her. Det er en speciel minde fra mejeriskole. Der blev jeg damermester sammen med min klasse i volleyball. Vi var det første hold, der havde slået læreren på skole det år. Vi var med i turneringen. Så det er også stor minde for mig. Specielt oplevelse at prøve det. Så er det herovre, ikke? Jo. Jamen, det var, når du holdt dem op. Nå, så de lige kom med i... Nå, på den måde. Det var med. Er det Så det her, det er fra Klogerkop, der jeg arbejdede hos Thor Mejeri. Der var vi rundt og spille fodboldturné mod andre mejerier. Og det er fra, jeg tror det var 1990, der blev vandt vi turneringen. Så det er også et minde for livet. Jeps. Jo, det her betyder mega meget for mig. Virkelig meget. Vi går op i kong, hvis du kan se det her. Roy Run, det år han blev 50.